og velkommen til. I dag så skal mig og Benny lave en whisper challenge. Hvis I ikke ved, hvad det går ud på. Det går ud på, at jeg har høj musik på. Så siger jeg noget til mig, så skal jeg gætte, hvad han siger. Og du må ikke sige det højt, vel? Hvad lever du? Ja, ham her ikke også? Han har også en kanal. Der kommer en link ned i beskrivelsen til ham. Så slap lige af, ikke også, Benny? Ja, ja. Okay. Vi begynder. Okay. Og vi går i gang nu. Benny, du skal sige noget til mig, ikke også? Og vi går i gang nu. Hvad siger du? Ja, du er grim. You touch my tralala. Hvad? You touch my tralala. Benny er flot. Du skal sidde ned, vi kan ikke se dig. Sig det igen. Sig det igen. Hundevalp. Ostemad. Hundevalp. Lyvermad. Hvad fuck er en lyvermad? Okay. Hundevalp. Hundemad. Tæt på. Hundevalp. Hundevalp. Boom! Nu er det din tur. Kan du egentlig godt lide ost? Kan du egentlig lide ost? Ja. Ja, du er ret. Men en runde til. En gang til. Men... Du er flot. Du er flot, du er flot. Nej, det er desværre ikke rigtigt. Okay. Vil jeg sige. Sut. Nej. Du elsker ost og chokolade. Ostehøvel. Nej. Du elsker ost og chokolade. Du er grim. Nej, det er forkert. Hey, nej, det er forkert. Nej. Okay. Ost og chokolade. Giver du op? Giver du op? Nu? Giver du op? Ja. Okay. Jeg sagde ost og chokolade. Ost og chokolade. Ja, nu er min tur. Ikke så meget spand! Hej. Hvad? Du sagde ikke noget. Du gør snart. Skildpadde. Hvad? Skildpadde. Mad. Langt fra. Skildpadde. Skal vi oste mad? Skal vi op? Hvorfor det for noget lille ord? Hvorfor er du så ulækker? Jeg sagde ikke engang noget. Okay. Jeg sagde ikke engang noget. Hvad? Jeg sagde ikke engang noget. Nå, okay, hvad sagde du så? Nej, jeg mener, du skulle gætte, hvad jeg sagde. Hvad? Du mener, du skulle gætte, hvad jeg sagde. What? Der mener, du skulle gætte, hvad jeg sagde. Du driver mig til vanvid. Der mener, jeg skulle gætte. Hvorfor er du egentlig så grim? Du er så grim. Det er helt sindssygt. Du er så grim, at hele verden dør. Du er så grim, at det er helt sindssygt. Du er så grim, at det er helt sindssygt. What? Ej, Benny, Bine, det der melodi kom. Der lagde du på jorden og røg, og så Benny, er det okay? Okay, hvad sagde du? Jeg giver op. Jeg gav op. Jeg giver op. Hvad sagde du lige for? Hvad for nogle af dem? Altså, den der... En af dem sagde skildpadde. Og hvad mere? Okay, vi må nødt til at slutte den her video nu. Tak fordi I så med. Husk at like og abonnere. Han får lige vælge det. Prøvede du lige?